Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så før den her video går helt i gang, skal jeg lige huske at sige, at videoen den er betalt og sponsoreret af MAKD. Så senere i videoen vil jeg vise jer en lille haul over en masse fede styles. Blandt andet det her flotte sæt, jeg er på lige nu. Men det vil jeg vise jer lidt senere. Så for noget tid siden prøvede jeg at lave flødeboller for første gang. Og jeg synes faktisk, det gik overraskende godt. Altså sådan, de blev vildt flotte. Så derfor har jeg nu gået og tænkt over, om jeg ikke skulle prøve at kaste mig ud i at lave en kæmpe flødebolle. Så det er det, vi skal gøre i dag. Altså sådan, hvor svært kan det være? Det er jo bare en kæmpe kiksebund, og så en hel masse af det der tingeling ind i, og så chokolade over. Men jeg kan godt være lidt nervøs over, at chokoladen det bare vil smelte. Så nu skal jeg egentlig bare ned og købe det ind til flødeboller. Jeg håber virkelig, det kommer til at gå godt. Så jeg prøver at lave lidt en indkøbsliste her. Så ifølge opskriften skal jeg bruge ca. 3000 gram chokolade. Bare i en af dem er der 150. 3000 divideret med 150. Så skal jeg bruge 20 pakker. Det tror jeg ikke, de har. 1, 8, 9. Så mangler jeg bare 11. Hvad gør vi så? Det er også det, der er så svært, når man laver sådan kæmpe portioner, for man ved ikke, hvor meget man skal bruge af det hele. Så det er bare sådan lidt gæt det hele. Kunne 9 godt være nok? Jeg ved det ikke. Det kunne godt være, det kunne være nok. Glukosesirup. Hvor finder man det henne? Så det er jo bare to af dem her. Vaniljepaste. Vaniljepaste. Oh, der var det. Så der burde en vel være nok. Jeg fik lige sådan lidt sved på overlæben. Min yndlings, det er 100% med kokos. Det er bare ekstra lækkert. Den er godt nok lille, den her. Altså, jeg synes, de plejer at være højere. Mørk chokolade. Kokos. Jeg tænkte nok, jeg ville komme til at bruge sådan en her igen. Jeg har faktisk også brugt den, når jeg har lavet nogle af de andre kæmpe store ting. Jeg tror, jeg brugte den, da jeg lavede knoppers. Men altså, det er ret lang tid siden, jeg har købt den. Jeg købte den på Odense Banegård i sådan en lille butik under rulletrappen. Den kommer vi til at bruge som bunden, så jeg tænker bare, at jeg skal have skåret en cirkel ud. Så skal jeg pakke ud. Det her, det er så også her, hvor jeg føler, at jeg har blevet genial. Kokos på toppen. Det går jo ikke, at jeg bare bruger det der almindelige kokosmælk, som de bruger. Det er sådan nogle større kokosflager. Det kommer bare til at agere som kæmpe kokosstykker i stedet for de bitte små nogle. Så det kommer bare til at se endnu mere ægte ud lige pludselig. Til alle dem, der gerne vil prøve at lave en kæmpe flødebolle, eller måske bare de små, så bruger jeg Arlas opskrift på flødeboller. Men det første, vi skal i gang med, det er flødebolleskummen. Og jeg har min trustworthy makker herovre. Min sidste gik i stykker, så derfor så har jeg opgraderet til en større model, som kan klare lidt mere. Så hun skal have et navn. Hvad skal vi kalde hende? Skriv ned i kommentarfeltet, hvad vi skal kalde den her beauty, som gør det mest af arbejdet faktisk. Og hvis I kan høre en masse larm udenfor, så arbejder de stadig på noget byggeri, så det er mega dejligt. Bring sukker, glukosesirup, vand og vaniljepulver i kog. Wow, der skal vi bruge 1500 gram. Hold da op, det er meget sukker. 3 tsk af det her. Jeg bare op på 117 grader, så jeg skal lige holde øje. Det tror jeg kommer til at tage ret lang tid. Jeg er ikke sikker på, hvor meget den skal piskes, fordi den skal jo piskes også, når det der kommer i. Imens vi lige venter på det, så tænker jeg lige, vi kan skære den her ud til den rigtige størrelse. Se om det virker. Yay! Jeg skulle næsten have lavet en marcipanbund. Det smager så meget bedre. Men jeg havde bare de her, så jeg tænkte, jeg kunne lige så godt bruge dem. Det er også mere traditionelt med en kiksebund. Hvorfor er det altid tager så lang tid at koge op sådan noget her? Jeg tror, at vi skal se noget Bridgerton, imens vi venter. Seriøst, den nye sæson er så god, synes jeg. Den har ramt 100! Et lille trick, jeg gerne vil lære jer, det er, at hvis I har en hårklemme, og jeg har brug for lidt mere volumen i håret, lige efter jeg ved at badet og tørre det, så skal I sådan tage den her i skildningen, og sådan klemme op sådan her. Det ser lidt tosset ud nu, men trust the process. Ej, det begynder at blive hvidt. Prøv at se. Håber det er meningen, at den ikke er ved at skille. Wow, det er som om den har hævet sig mega meget her til sidst. Ej, nu begynder man at blive bekymret.
have lidt af det her over i den anden gryde. Jeg ved ikke, om vi bare skal satse på, at det der, det var halvdelen. Skal vi lige prøve at se, hvor godt det har virket allerede. Kan I se? Det lige har løftet sig lidt. Men det virker altså virkelig godt, så det synes jeg, I skal prøve. Så jeg har fået delt det over i to gryder nu. Kom så op på 117. Så bagefter så skal den bare op i skummen her og røres rundt. 117! Yay! Langsomt skåle. Så det er jo egentlig bare at gå i gang. Indtil videre synes jeg, at den ser meget fast og god ud. Prøv at overveje, hvor høj den allerede er. Jeg synes virkelig, det går godt indtil videre. Og den ser også rigtig god ud. Jeg er åbenbart bare virkelig god til at lave flødeboller. Så det er cirka den form, jeg håber, den kommer til at have igennem det hele. Prøv lige at overveje, hvor stor den ser ud. Så nu skal vi bare smelte en hel masse chokolade, og så skal den dækkes til. Så nu har jeg lavet sådan en lille vandbad her, og så skal vi bare fylde mega meget chokolade i. Så det gør vi nu. Og det her, det er sådan noget specielt chokolade, så det behøver ikke tempereres. Så nu skal det bare smelte. Den her, den skal alligevel stå og sætte sig i cirka en time, så det kommer nok til at passe ret godt med, at det her chokolade kommer til at tage millioner år om at smelte. Nu tænker jeg, at det er på tide, at I skal se den her lille NAKD-haul. Vi kan selvfølgelig starte med det, jeg er på lige nu. Jeg har også en lille anbefaling, og det er, at I skal oprette en konto inde på NAKD's hjemmeside. Nye kunder, de får nemlig 30% rabat med koden Rebecca. Og tilbagevendende kunder, de får 15% rabat, så det er stadig nice. Og koden, den vil gælde i 7 dage fra nu af, altså fra når den her video, den blev lagt ud. Så det kan I lige holde øje med dernede. For det første, der er selvfølgelig den her hvide top her. Den er så god, især her til sommer, nu når det bliver lidt varmere. Indenunder, der har jeg denne her, som jeg også synes er mega flot og også en god og nem at have på til sommer. Så har jeg også de her bukser her. Altså, de er så flotte. Stoffet er virkelig, virkelig blødt, så de er virkelig behagelige at på. De kunne måske godt have været en størrelse større, men de havde ikke lige helt min størrelse på hjemmesiden, så jeg valgte bare lige at købe den en størrelse mindre. Så jeg er meget tilfreds over, at jeg stadig kan passe dem faktisk. Jeg synes i hvert fald, de er så fede. Og jeg linker selvfølgelig alle tingene nede i beskrivelsen, så der kan I finde dem. Så har jeg købt den her lidt beige blazer. Blazer, det er bare sådan en god basic ting bare at have i alle farver, synes jeg. Og så har den lige en lille snor her, hvor man kan binde den. Den synes jeg altså også bare er fed. Den her top her, og lad overveje en flot farve. Den her, den kommer jeg til at få brugt så meget her til sommer. Jeg synes virkelig, farven er god. Og så elsker jeg, at den ikke har nogen snore her og alt muligt. Fordi jeg hader om sommeren, når man får alle de her forskellige 1000 tan lines fra forskellige toppe. Så derfor elsker jeg, når det bare er sådan en off-shoulder. Det her, det er den næste top, som jeg også er forelsket i. Altså, jeg kommer til at bruge den her så meget. Man kan både bruge den til daglig, men man kan også sådan dress it up. Så man kan have den på, når man skal ud om aftenen eller et eller andet. I like it. Okay, den her, den er også flot. Det er sådan en off-shoulder top. Luk øjnene. 2 sekunder. Jeg er der næsten. Sådan der. Prøv lige at se en flot trøje. Jeg ved ikke, hvad der er med mig og off-shoulder. Jeg synes bare, det er så flot. Wow. Okay, lad os prøve nogle af de her jakker. Så jeg har fået 2 trenchcoats hjem, og jeg synes, de er rigtig flotte. Problemet er bare, at de er lidt store i størrelsen, så jeg vil faktisk ønske, at den havde været en størrelse mindre. Ellers er jeg bare ikke så vant til oversized tøj. Det kan også være, at det er meningen, det skal se sådan ud. Men noget, jeg har fundet ud af, det er, at hvis jeg binder den sådan her bagved, så bliver den sådan en lille smule mindre at kigge på. Men det er bare sådan en god mellemjakke til vejret lige nu. Den anden jakke. Jeg får sådan lidt detektiv vibes med den her jakke her. Så jeg synes godt, den er lidt stor, så jeg vil gerne have haft en størrelse mindre. Vi har nogle få ting tilbage. Lad os prøve den her top. Så den her, den er jeg også så vild med. Og man får også en lille kavalergang her, som er lidt flot. Og som I kan se, så har den den her bindedetalje her. Det er ikke rigtigt, fordi den gør noget. Det er bare en flot detalje, at man lige kan binde den, og så er der en lille sløjfe her. Nu skal vi videre til 2 kjoler. Det eneste farve, jeg har med i den her omgang, det er en orange top. Måske jeg burde få mig noget mere med farve, faktisk. Men jeg synes bare, det er så pænt med de her sådan basic farver. Nå, lad os prøve på. Det her, det er også bare sådan en mega god basic kjole, man bare altid vil kunne have på. Ja, den er bare god. Den fungerer, den gør, hvad den skal. Jeg kan ikke helt finde ud af, om den her kjole, om den klæder mig eller ej. Så det må jeg meget gerne lige skrive i kommentarfeltet, hvad I synes. Den har sådan en slis her på benet, og så scruncher den lidt sammen her. Jeg ved ikke. Det var faktisk den sidste ting, jeg ville vise jer. Nu tror jeg også bare, at vi skal tilbage i køkkenet og få lavet videre på vores flødeboller. Ej, jeg er så spændt. Jeg glæder mig altså til at se det endelige resultat. Om det bliver godt eller ikke godt. Nu må vi se.
flødebollen, den er ligesom faldet lidt sammen. Den er stadig flot, men skummet er ligesom begyndt med at sådan falde ned over. Det er hvad der kaldes tyndekraften, og skummen den ligesom ikke kan bære sig selv. Jeg har ligesom prøvet at redde den sådan her, men det kan man bare ikke. Det falder bare ned igen. Den havde bare sådan en flot højde. Jeg var så glad. Jeg tror, jeg nåede at fejre det for tidligt. Okay, det gik lidt galt her. Begynder med at løbe lidt ud der, men åh ja, kokosen. Så her har vi den endelige flødebolle. Faktisk så er den her jo også ret flad. Den er jo ikke så høj. Bare se bort fra det her gris her. Vi kigger kun på flødebollen nu. Wow, hele vejen rundt. Den er i hvert fald større. En lille bitte flødebolle versus en kæmpe stor en. Så jeg vil rigtig gerne have den her flødebolle ind på køl, men den kan ikke komme ind på grund af den her. Så nu overvejer jeg noget sindssygt at tage flødebollen op på den der. Halvdelen af skummet er jo ikke på flødebollen. Den er jo på den anden halvdel her. Så hvis jeg hiver den af nu, rigtig meget af. Pyt! Det bliver bare lige en lidt mindre flødebolle. Så meget skum faldt ud over flødebollen. Det må jeg sige. Den fejler ikke noget. Den smager fantastisk. Altså, den blev i hvert fald bred, og den er større end mit hoved. Den er større end den lille flødebolle. Hvad er det der for nu? En kæmpe kokos? Det er kokos! Det er jo fordi, at den lille... Ja. Kan du ikke se? Nå, ja, lille kokos. Stor kokos. Jeg hun er lige ved siden af. Jeg ser for grim ud til at være for grim. Klar til at skrige? Prøv lige at se en skarp chokolade ting, ikke? Det er da flot. Wow. Det er da flot. Så er det bare. Har man egentlig lyst til flødebold efter man har stået 8 timer i køkkenet? Vi har i hvert fald noget at hygge os med i aften. Smager godt. Ja. Ej, hvor sygt. Ej, det her chokolade. Nå. Grisebasse. Hvad gør vi nu? Det var så mit lille flødebolle-eventyr. Jeg synes også, det blev en kæmpe flødebolle. Det synes jeg. Bedømmelse, der synes jeg, den får en 8 ud af 10. Fordi smagen var der. Udseendet synes jeg faktisk også er der. Det er kun lige højden, der lige mangler en lille smule. Men igen, så høje er de faktisk heller ikke. Altså skum, den kunne næsten ikke have blevet bedre. Men det var det for den her video. Jeg håber, I synes, den har været god. Selvfølgelig husk, at hvis I bliver medlem af NAKD, så får I 30% rabat, hvis I er nye kunder. Og 15% rabat, hvis I allerede er kunder. Og ses bare igen i min næste video. Hej hej! Mwah! Jus, ring til alle dine venner, så er der flødeboller!